Mads Christensen, 3 under par, første runde af Willis Towers Watson Masters 2016. Forrygende runde, du ligger lige pt. nummer 1. Hvordan var det derude? Jamen, jeg spillede egentlig meget godt, fik ikke rigtig gang ind på forni. Og så da jeg kom om på bagni, så begyndte jeg at lave lidt birdies og lukkede med 3 birdies til sidst. Sådan lidt, ikke ud af ingenting, men jeg har ikke lige set dem komme, så blev det lige pludselig en rigtig god runde. Og det ironiske ved det her, det er jo, at du i virkeligheden har et job hos Willis Towers Watson. Ja, jeg er faktisk, jeg ved ikke om jeg siger til min chef, at jeg er på arbejde i dag, men lidt er jeg jo på arbejde. Men ja, det er rigtigt, jeg arbejder i Willis Towers Watson. Og det her det er faktisk min sidste turnering som pro, så det er jo lidt ironisk på en eller anden måde. Det er din sidste turnering, er det en beslutning, du sådan har gået og tykket lidt over? Eller? Ja, det har jeg nok brugt det sidste halvår på at finde ud af, at det er sådan, det hænger sammen. En kombination af, at min bankmand ikke er helt tilfreds med mig, og så at spillet nok ikke er helt der, hvor jeg vil gerne have det er. Så, ja. Er det noget, en sejr i den her uge kan lave om på? Det ved jeg ikke, det tager det til den tid. Altså, vi glæder os til at se, hvad der sker de næste par dage. Kom med det. Ja.